sådan. यूरोप में पार्टी को ऐसे सजाते हैं, Ja. है ना? Netop. Vi har mange ting. Vi har for mange ting. Ja. Vi har for mange ting. Vil du prøve igen? Lad kommer ikke. Den skal på en tallerken. Han kommer ikke. Ja, the finish. Ja, den er bare for bred. Jeg tror, okay. Kun én gang. Én gang. Ja, En gang. Okay. Ikke mange gange. Nej, og så blødt. Ja. Soft. Okay. Ja, så. Okay, soft. Ja. And you put these, du tager de her ned. Kan du se, de går nedad, og så har du en nissehue. Yes. Nissehue. Jeg kan en, der er rigtig sød. Nu skal I se. Du skal lige se. Ja, jeg ved det godt, men se. Se så her. Se her. Nu skal du kigge her. Vi skal lige se en anden sød en.